meter. Ja, den kommer lige om lidt. Hvad så, Mr. GoPro? Er du klar? Hvad er der? Hey. Nej, alt under 40. Alt under 40 er i hvert fald i orden. Er du klar? Ah, nej. Men nu skal jeg lige finde ud af, om jeg skulle tage og lægge mig ned der. Nej, jeg er klar. Stand by. Åh, hvad var du? 42,25. Aflad ikke hver. Oh. Han var nede og ligge på, på rød og blå. Yep. Flot tid. Vi nærmer os de 40 sekunder. Det er stærkt. Det gider jeg ikke prøve at tage. Hvad kunne den da? Det nummer 2 hvide der, det var det totalt opspringeren. Det var totalt opspringeren, der tog den. Jeg kunne ikke se den laser. Nå, den lange hvide der. Ja. Så godt du lige. Ja, det var det, han sagde.